En anden, måske en afledet fordel, der kunne være ved at samle spildevand af et sted i kommunen, jamen det er, at der er flere og flere ting, der tyder på, at renset spildevand måske kan bruges procesmæssigt i andre processer, i andre industriprocesser. Det er også noget, der har været skrevet en del om i medierne, at hvis der kommer nogle meget procestunge virksomheder, som skal bruge enormt store mængder vand, så kan renset spildevand egentlig også være en fordel at bruge. Og det er også i hvert fald, når vi har, eller hvis vi har alt spildevand af et sted, jamen så vil vi have omkring 9 millioner kubikmeter spildevand. Og det er det, som Lend han siger, det udgør det her noget med op til 1% af Skjern Ås vand, hvis det hele det er samlet hernede i Tarm. Så der er mange, vi ser mange fordele i det. Og som Lend han siger, også citerer, jamen vi kan jo ikke stå og love, at det bliver en guldgruppe fra Tarm, jamen det er ikke sådan, det er. Altså spildevand, det skal håndteres et eller andet sted, og nu ligger der altså et anlæg hernede, som vi jo har fokus på, fordi det er langt det bedste anlæg, som vi har i Ringkøbing Forsyning. Så kan vi så lige komme ind på økonomien senere, men altså, der er slet ingen diskussion, det er det langt det bedste anlæg, vi har, og hvis vi skal have råd til at rense spildevand også godt i fremtiden, så er vi nødt til at tage hensyn til økonomien og investere der, hvor vi får mest muligt for vores penge. Hvad er så egentlig lige processen i det her? Hvornår sker det her? Jamen nu er det ikke noget, der sker i morgen. Det er jo sådan, at det er jo ikke os, der bestemmer overhovedet. Vi har som spildevandsforsyning jo sendt en ansøgning ind til kommunen omkring, om de vil opstarte en proces med at lave de miljøgodkendelser, der skal til. Og så er det jo egentlig lidt ude af vores hænder, fordi vi har sendt ansøgningen ind, og så er det jo kommunen som miljømyndighed, der skal lave alt miljøarbejde og godkendelser. Og så er det jo i sidste ende op til dem, og dermed politikere i byrådet, om vi så får den tilladelse. Men der kan ikke betale sig at skjule. Vi ønsker da, at de skal være hernede, og det er selvfølgelig det, vi har ansøgt om. Kommunen er ved at skyde selve processen i gang. Det vi har hørt, så vidt jeg ved, så skulle det komme i noget, der hedder en foroffentlig høring her i omkring lige 1. november. For har vi ligesom fået at vide. Men det er ikke os, der styrer den proces. Vi er egentlig bare at tilskuer til den, når vi har sendt det ind. Men omkring 1. november skulle der komme det, der hedder en foroffentlig høring i gang. Og så er det en kommune, der kører hele den proces med de forskellige tiltag, der nu kræver i lovgivningen for at få det her kørt igennem. Og det er jo også der kommer en hel masse materiale i offentlig høring på et senere tidspunkt. Og jeg ved også, at i den proces, der skal køre, der er der også noget, der hedder, altså, hvor det er myndigheden, der holder sit borgermøde. Og der har jeg sådan lige fået visket i øresneglen, at de borgermøder, eller de borgermøder, som kommunen skal køre rent lovgivningsmæssigt, jamen det forventer man at køre i efteråret 23 på et eller andet tidspunkt. Under forudsætning af, at alt det her, det lykkes, og kommunen de får behandlet den ansøgning, vi har sendt ind, og at ellers at processen den kører, og politikerne de får truffet de beslutninger, der nu skal træffes, jamen så er muligheden for, at der kan ligge en miljøtilladelse til os. Det er, altså også det er så Ringkøbing Spildevand, jamen der er en mulighed for, at der kan ligge en miljøtilladelse til os en gang i løbet af 24. Det er selvfølgelig det der er vores plan. Det kan simpelthen ikke betale sig at skjule det. Det er det der er vores plan. Det er, at en gang hen i 24, jamen så har vi de endelige miljøtilladelser. Og det er jo så op til myndigheden, om det lykkes. Og hvis ikke det lykkes, så må vi jo tage den derfra. Hvad er den jo ikke? Så må vi se, hvad gør vi så? Men altså, vores plan, det er, at det skal samles sig ned i Tarm, og at der kunne ligge en endelig miljøtilladelse i 24 til det. Og hvad er så, der sker, hvis nu vi så får sådan en tilladelse? Jamen, jeg kan i hvert fald sige sådan, at så vil vi jo sætte de nødvendige processer i gang, og det er så for at få lavet den udvidelse, vi skal have lavet på Tarmbrandsanlæg, og så mangler så også nogle ledninger rundt omkring, især fra Skjern til Ringkøbing skal vi have gravet nogle ledninger ned, og måske også en ledning mere over Skjern af Ådalen. Vi har jo i forvejen nogle rigtig store ledninger herude. Så det arbejde, det vil jo sætte i gang nok hen i 25, og så vil det egentlig gå fra 25 og så helt ud til 32 sandsynligvis, inden at vi forventer nogenlunde at være færdige med den proces der. Så hvis alt og går vel, og sol, måne og stjerner står i den rigtige sted, så vil vi måske ude i 32 kunne have samlet vores spildevand på et anlæg. Modsat fald, hvis ikke vi får en miljøtilladelse, jamen så må vi jo læse, hvad der eventuelt kommer ud af en afslag, eller
eventuelle justeringer, eller eventuelle tilpasninger, eller hvad der nu måtte komme af krav om. Men den har vi jo ikke forholdt os til, fordi vi søger kun om én ting, og det er at få samlet det her ned i Tarm. Hvis der så kommer andre forhold, vi skal tage hensyn til, så vil vi gøre det på det tidspunkt, når det kommer. Og så det kan jeg ikke stå her og gætte på, hvad det måtte være. Det må vi tage, når det eventuelt kommer hen i 425, hvis der kommer noget. Men i hvert fald, det er altså den kan man sige, proces, vi har for det her. Jamen, mere er det som ikke i det. Så du er egentlig sådan det, jeg lige har tænkt mig at sige omkring, hvorfor er det, vi står her i dag. Jeg tror nok, der blev sagt tidligere, at der var spørgsmål senere. Det er korrekt. Vi prøver at gemme spørgsmålene til senere, så samle det sammen i temaer. Men tak til dig, Finn Jessen. Vi er jo kommet for at blive oplyst og oplyse hinanden, og det gør os jo bedst med en god dialog. Og det vil du fortælle lidt om, Sten. Ja, min 5 minutters indlæg, det skal handle om den meget mangelfulde og den sene orientering af os borgere og naboer til det store rensningsanlæg. Vi ved jo godt, at der har været afholdt møder for interesseorganisationer og for naboer på rensningsanlægget, men der var stort set ingen mennesker, bortset fra den 8. september, det var vi en hel del. Ringkøbing-Skjern Kommune, de har i august 2018, og det er så 4 år siden, vedtaget spildevandsplanen fra 2019 til 2027 på baggrund af en rapport fra ingeniørfirmaet Orbicon, hvor det fremgår, at man regner med, at der skal være 4 rensningsanlæg i kommunen, det vil sige Hvide Sande, Hvidebæk, Ringkøbing og Tarm. På forsyningens hjemmeside under nyhedsbreve, dem er der 40 af, sådan cirka, tilbage fra 2013, men i øvrigt ingen fra siden 2020, der kan man læse, at man arbejder ud fra denne plan. Der står der ingenting om, at der arbejdes på at samle alt spildevandet i Tarm, det vil sige ud i Skjern, eller via Skjern, ud i Skjern Enge til Skjern Å og videre ud i Ringkøbing Fjord. Referaterne fra bestyrelsesmøderne i forsyningen, de har indtil nu, til min store glæde kan jeg så høre, at det bliver ændret, de har ikke været offentligt tilgængelige. Og hvis man søger aktindsigt, så er en tredjedel af teksten overstreget, og det kan Heidi, en af naboerne, fortælle om. Hvorfor skal det være så hemmeligt? Der er der tale om et 100% kommunalt ejet aktieselskab, og ikke en virksomhed, der er udsat for industrispionage. Det fremgår først af pressemeddelelser dateret af 2. marts og 17. juni 2022, at alt spildevand skal samles i Tarm, og at udvidelsen er på 140.000 kvadratmeter. Vi har så siden fået at vide, at det har man da arbejdet på de sidste 10 år, det har man jo også hørt her. Men så kan man vel også berettiget spørge, hvorfor vi borgere i nærområdet så ikke blevet orienteret om det, og er byrådsmedlemmerne blevet det. I sidste uge afholdt kommunen en workshop for centerbyerne, hvor et af temaerne netop var borgerinddragelse. Og her sagde borgmesteren Søren Elbæk og Lennart Kvist, at det generelt ikke er noget, der er afgjort på forhånd, inden borgerne er hørt. Det er der så måske i det her tilfælde, fordi når vi begynder at stille spørgsmål, så får vi at vide, at projektet det stort set er vedtaget. Man kan måske flytte lidt rundt på placeringen inden for det ekstra område, som nu, hvor det skal udvides. Er det så ikke vedtaget på forhånd? Igennem det sidste 1,5 år, der er der mange af jer, der er her i aften, arbejder med helhedsplanen. Og som Lennart har været inde for, og det vil sige helhedsplanen for Skjern, Tarm og området mellem byerne. Her har man blandt andet arbejdet med vandrestier, ophold i naturen med videre, i det område, som det nu viser sig, er udlagt til rensningsanlæg. Hvorfor er de ikke blevet orienteret om det, så de ikke skulle spilde tiden? Var det fordi, det skulle være hemmeligt? Der foregår også et meget stort og frivilligt kommunalt arbejde med at gøre Skjern Tarm til en indlandsturismeområde, for at trække nogle af de 4 millioner årlige kystturister ind i landet. Det sker i et samarbejde med Destination Vesterhavet, som er et turistsamarbejde mellem Ringkøbing-Skjern Kommune og Varde Kommune. Vi havde møde i sidste uge, hvor flere kommenterede det uheldige i at placere det store rensningsanlæg i den smukke Skjern Ådal. Hvordan skal vi promovere Tarm, når der inden for bygrænsen, og det er det jo nu, er et rensningsanlæg på størrelse med 30 fodboldbaner? Hvordan tror I, det vil påvirke tilflytningen til Tarm, at det placerer til et sted, man prøver at fortælle er så smuk natur? Der satses netop på at gøre den unikke natur tilgængelig med flere aktiviteter for turisterne og for os selv.
Men hvem har lyst til at gå en tur i naturens rige med udsigt til et kæmpe rensningsanlæg? Der foregår også et meget stort lokalt frivilligt arbejde på at gøre Tarm til et godt sted at bo og leve. Nævnt i flæng kunne jeg nævne mejeriet, forsøgshaven, stationen, begrønning af bymidten, Melballes have, discgolf, aktivitetspark Tarm, japansk kirsebærallé, biblioteksparken, kunst i byen med mere. Vi frygter, at et rensningsanlæg i den størrelse gør det svært at tiltrække nye beboere. Man kunne måske flytte anlægget ud til Esø, altså AFLD. Der er i forvejen et stort teknisk anlæg, og der er ingen bymæssig bebyggelse tæt på. Det ligger også højere, så eventuelle problemer med for høj vandstand minimeres. Fordi det ligger højere, skal der selvfølgelig pumpes mere, men har man i øvrigt regnet på, hvad det vil koste at pumpe alt spildevand til Tarm? På Din Geo kan man læse, at renseanlæg er uæstetiske både for øje og sind, og derfor ofte anlagt således, at de ikke fanger øjet. Det gør det så lige her. Jeg synes, det har været rigtig træls og det at være utrygt at være vidne til den proces. Tak. Ja, det har han. Han havde slukket den. Han ville ikke have, at jeg skulle sige noget. Jeg vil alligevel sige noget. Det var så den oplysende del, og det er klart, nogle af jer vil jo synes, at det er nyt for jer, og nogen har fået bekræftet nogle ting, de havde i forvejen, men der kommer mere nu under debatten, som kommer efter kaffe- eller ølpausen. Så fyrer vi ellers løs med spørgsmål, og vi gør det på den måde, hvis der rejser sig et tema, det kunne være et helt tilfældigt tema, der hedder lugtgener, så tager vi lige de spørgsmål, der drejer sig om lugt, som vi ikke skal svare på det 10 gange. Så kan der komme et med oversvømmelse, så kan der komme et med proces, så kan der komme noget andet. Så vi prøver at tematisere det, men vi kommer selvfølgelig rundt om det flere gange. Og de kloge hoveder, der står heroppe, det er, som I ved, Finn Jessen, som er direktør i forsyningen. Så er der Lennart Kvist, som er valgt bestyrelsesformand. Så er det Lene, som er økonomichef. Hun ved alt om, hvor dyrt det er at bortskaffe vores skidt. Og så er der Nikolaj, der ved alt om processer. Og det er jo ikke rensningsprocesser. Det ved du sikkert også noget om. Men du ved i hvert fald, hvordan sådan en proces kører igennem fra idéfasen over flere år i forarbejdet. Og så til sidst, så kommer det, som Finn fik nævnt, der hedder... Ja, der kom... Ja, men der var det, der kommer til december. Foroffentlighedsfase. Prøv at bemærke jer, det er derfor, I en chance for at ytre jer igen, og det bliver annonceret. Så der er lange processer, og det kan Nikolaj fortælle om. Og så er der Søren, som ved alting. Det har jeg fået at vide. Så hvis de andre ikke ved noget, så ved Søren det. Og så, hvis der er nogen, der har spørgsmål til Sten, så er han også stillet sig til rådighed. Men ellers så vil vi ikke trække den ene og den anden op. Vi vil til gengæld meget gerne trække den op, som stiller spørgsmålet. Det kan godt være lidt generende, og hvis man er gangbesværet, så må man sige det, så kommer jeg derned. Men ellers så kan vi ikke styre det mikrofonmæssigt. Så hvis der er en, der sætter sig for og stiller spørgsmål, så prøver vi lige façonen. Der er en ung mand her. Kom herover. Og det er så reglerne, at man siger, hvem man er, og hvis man repræsenterer en organisation, så siger man det. Jeg hedder Martinus, og jeg er formand for Svømmeklubben her i Tarm, men det har ikke så meget med det her at gøre. Jeg synes egentlig, det var rimelig beskæmmende at høre lidt om den proces, der har været bag de lukkede døre. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at vide, det er jo den tid, Hansen har været borgmester, for der han snakket så meget om det her med åbenhed. Så jeg kunne rigtig godt tænke mig at vide, hvornår blev byrådet bekendt med, at der var planer om at samle det hele her i Tarm. Vel at mærke, uden at Tarm er blevet oplyst om det. Fordi det lyder jo til, at det har været meget lukket. Og det tænker jeg egentlig, det er en rimelig vigtig ting at få med her. At jeg så synes, at det er beskæmmende, at vi skal have en placering ude ved Engene. Det er sådan en helt anden side af sagen. OK, det er jo klart et spørgsmål, og det står næsten alene, for der er sikkert mange, der har det tilsvarende spørgsmål. Ellers tager vi det en gang til. Men er det politikerne, der vil svare på det? Jamen, det vil jeg rigtig gerne svare på. Det er jo en ting, som er blevet behandlet rigtig mange gange i forsyningsbestyrelse. Og så er det sådan, at en gang om året, der afholder forsyningsselskabet generalforsamling. Og der er jeg 100% sikker på, at
de daværende bestyrelsesformænd naturligvis har orienteret byrådet og sagt, jamen vi arbejder med det her projekt omkring at samle rensningen af spildevand. Men at kunne give et helt specifikt årstal, det vil jeg simpelthen ikke turde gætte mig til. Undskyld. At kunne give et helt specifikt årstal, det vil jeg simpelthen ikke kunne gætte på. Men jeg vil tro, i hvert fald i 5 år, er det noget, der har været nævnt på den årlige generalforsamling. Men der er en af de her, i forhold til åbenhed, lukkethed, udfordringer, jo netop, at generalforsamlingen i Ringkøbing-Skjern Forsyning er jo den lukkede generalforsamling, for der kommer kun én, og det er eneaktionæren, og det er Ringkøbing-Skjern Kommune, som er repræsenteret af 29 byrådsmedlemmer. Så det er jo ikke et åbent møde. Nu nævnte jeg for lidt siden det her med, at vi som bestyrelse rent faktisk har truffet en beslutning om, at vi vil have åbne dagsordner, og vi vil have åbne referater. Og det er faktisk, jeg vil sige, denne her sag omkring renseanlægsstrukturen har faktisk været en af dem, der har været det tungest vejende argument for at sige, jamen det er ikke sådan, man gør noget i 2022. Det er ikke den rigtige måde at arbejde på. Ja, det er jo ikke sådan, jeg skal stå og vil undskylde en hel masse. Jeg vil nærmest sige, som bestyrelsesformand, så overtager man jo arv og gæld. Og der er nogle ting, som vi har et rigtig, rigtig stærkt selskab, veldrevet. Vi ligger rigtig, rigtig godt på rigtig mange områder i forhold til, hvor dygtige vi er til at rense og økonomistyre. Men der er også nogle ting i forhold til kommunikationsdelen og åbenhedsdelen, hvor jeg tænker, det ville jeg godt have haft gjort anderledes. Hvis I spørger mig direkte, hvad kunne man have gjort anderledes, for det spørgsmål har jeg også fået et par gange, jamen så tænker jeg, at hvis man nu som forsyningsbestyrelse havde oversendt en sag til Teknik- og Miljøudvalget og sagt, til orientering, det er det, vi arbejder med, her er planen. Ikke fordi, at Teknik- og Miljøudvalget skulle beslutte noget, men de skulle egentlig bare tage sagen til orientering. Hvis man havde gjort det, så var de jo også kommet ind i de åbne dagsordner, fordi at Teknik- og Miljøudvalgets dagsordner og referater, de er jo offentligt tilgængelige. Så det er sådan en ting, hvis jeg skulle ønske mig et eller andet, der havde været gjort anderledes, så det er lige præcis den ting, som du nævner der. Mange tak. Der er jo mange, der siger undskyld i disse dage her i valgkampen. Men jeg tog det som en slags, selvom du sagde, at det var ikke det, du ville, men du har forklaret det. Er der flere, der har en kommentar til lige processen, som Lennart jo har redegjort for, bliver anderledes nu? Det er jo ikke for at lægge hele den debat død. Jeg hedder Heidi, og jeg er borger her i Tarm. Skal jeg helt op og stå? Jamen, jeg vil bare lige spørge lidt ind til det, du lige siger der, Lennart, fordi i det bestyrelsesreferat, som jeg langt om længe fik efter at være forbi ombudsmanden og nævnenes hus, der står der, og det er lavet i januar 20, at det først er på det tidspunkt, at de forelægger det for bestyrelsen, at der skal være et rensningsanlæg, og de har det med på det økonomiudvalgsmøde i februar 20. Så det er jo så ikke ret lang tid siden, at byrådet eller offentligheden er blevet orienteret i forhold til, hvad der står i referater. Om der så har været noget uden for referater, det ved jeg jo ikke. Er spørgsmålet klart? Ja, er det dig igen, Lennart? Det kan jeg godt svare. Af gode grunde har jeg jo ikke set referaterne fra før 1. januar 2022. Men jeg vil være dybt overrasket over, hvis der ikke findes noget lang tid før. For det gør der. Det er jeg helt sikker på, at der gør. For den her plan, den er ikke ny. Det er den overhovedet ikke. Heidi, og det er det? Ja, så må vi jo bede om aktindsigt i dem også, så vi kan se dem. For det er ikke det, der står i det her. Der bliver budt velkommen til at få aktindsigt. Godt. Det var processen, men der er sikkert mere om processen senere, men lad os høre, om der er andre temaer, mere faktuelle måske, med det tekniske, eller fisk og fugle og naturen. Ja. Ja, jeg hedder Bjarke Ebbesen, og jeg bor ude i Ådalen.
Og jeg kan godt forstå, at der er noget med kroner og øre i kommunen, men man kalder sig jo naturens rige. Og hvis nu vi skulle sætte en værdi på Skjern Ådal for den her kommune, lad os bare sige 100 millioner. Hvad bliver Ådalen så mindre værd ved at lukke spildevand ud i den? Hvis det koster for eksempel, lad os sige, at når vi lukker spildevand ud i den, så er den kun 70 millioner værd bagefter. Vil man have råd til at betale de 30 millioner? Det er ligesom om, at de værdier, vi har i kommunen, som vi har taget for givet, at dem vil man ikke sætte til en pris. Det synes jeg, man mangler at tage højde for i det her. Det er sådan set ikke så meget et spørgsmål. Det var en kommentar, men er der nogen, der vil sige noget? Lennart? Men jeg er egentlig helt enig i din tanke, og vi har også spurgt ind til at sige, jamen, hvad vil det så koste, og hvem vil det så skulle betale, hvis man så netop af de begrundelser, som du nævner, vælger at flytte tingene? Fordi det er jo ikke sådan, at man ikke kan flytte tarm, renseanlæg. Selvfølgelig kan man det. Det er jo bare et spørgsmål, hvad det koster. Og der er det så, og det kan være, at måske Lene får lov til at kommentere lidt på omkring det her med forsyningssekretariatet og deres måde at regne på. Men den tilbagemelding, vi får, det er, at vi vil aldrig nogensinde kunne opkræve de penge hos forbrugerne. Og så er der kun én til at betale, og det er kommunekassen. Og det er jo så, man kan sige, de tider, vi lever i, og med ønsker om anlægsbudgetter. Vi vil flytte Skjernåskolen til Lønborgskolen, flytte Lønborgskolens overbygning til Tarmskole, renovere den. Vi vil bygge en tilbygning til Amagerskolen, og det koster jo også rigtig mange millioner. Så, og det er der, hvor når jeg nogle gange siger, at jeg sådan lidt tænker, at beslutningen er truffet, så er det præcis af den grund, fordi det er et millionbeløb, det vil koste at flytte på rensningsanlægget et andet sted hen, i Isø eller Skjern, eller hvad nu bliver nævnt. Det millionbeløb er så stort, og det er der nogen, der kan svare lidt mere præcis på, hvor stort sådan et beløb er, at det vil sætte alt andet anlægsaktivitet i stå i Ringkøbing-Skjern Kommune. Og så tror jeg, at der sidder 29 byrådsmedlemmer og tænker, ja, i den perfekte verden, hvis vi havde penge nok, så lige præcis den tanke, som du nævner, at sige, lad os lægge det et andet sted, og det gør ikke noget, det koster noget ekstra, og det kan godt være, at vi ikke kan opkræve det hos forbrugerne, men det er den rigtige beslutning at træffe. I den perfekte verden, ja, så vil man gøre det. Men når man så kigger ned i vores kommunale pengekasse, og skal finde så stort et beløb, jamen så er det bare umuligt. Og så kan vi starte også lidt politisk diskussion, fordi så nogle gange så tænker man jo, at vi er fattige som kirkerotter, og så andre gange så tænker man, Gud, har vi også råd til det. Og så bliver det rigtig, rigtig meget politik, og det kan vi også godt tale om, men jeg ved godt selvfølgelig, der er mange forskellige holdninger til de ting. Men den virkelighed, vi står i lige nu, det er, hvis vi skal flytte til en anden placering, så er det ikke forbrugerne, der må betale. Det er skatteborgerne, forstået på den måde, at det er Ringkøbing-Skjern Kommune, fordi vi vil ikke kunne opkræve pengene. Hvad sagde jeg? Ja, og det kan man jo have en holdning til, og det bliver jo rigtig, rigtig meget politik om, hvorvidt man vil lade kommunekassen dække. Ja, Finn får lige ordet først. Vil du lige have den først? Ja. Kom med. Jeg synes bare, at svaret det klarlægger, at der ikke taler om, at man har sat Ådalen til nogen som helst værdi. Altså, man har ikke talt om, at den bliver mindre værd ved det her. Og vi skal lige have helt klart fra jer to kombattanter der. Hvem er det, der kommer til at træffe den beslutning, hvor det skal ligge? For jeg forstår næsten på Finn, at den kan lægges hvor som helst, men pengene bestemmer, hvor den ikke kan komme hen. Værsgo. Jamen, det var da så dejligt, hvis nu, som Lennart han siger, hvis det egentlig bare var penge nok. Men det er nogle gange sådan, at det er Folketinget, der jo vedtager de lov og regler, der gælder her i landet. For nogle år siden, tilbage i 2012, etablerede Energistyrelsen noget, der hedder Forsyningssekretariatet.
På den måde, der fratog man egentlig de enkelte kommuner ude i hele landet styring af spildevandsområdet, som jo teoretisk set egentlig har været styret af kommunerne som myndighed i de sidste 100 år. Men nu er det staten, der sætter reglerne, og det er forsyningssekretariatet, der sætter de regler, som vi administrerer efter. Det er korrekt, som vi jo har snakket her. Kommunen er ejer af selskabet, og det er forbrugerne, der betaler gildet. Men kommunen har ikke nogen myndighed over noget som helst. De er kun ejer af selskabet og skal egentlig påse, at selskabet bliver drevet i henhold til den lovgivning, som blev udmeldt fra staten af. Og det er nogle gange sådan, at hver eneste gang Lene hun skal bruge en krone, som så skal opkræves ud ved forbrugerne, jamen så skal det godkendes over ved forsyningssekretariatet. Og der er ekstremt stramme regler for, hvad der må finansieres og hvad der ikke må finansieres. Og det er ikke, der er simpelthen ikke noget at give af. Det er ultra stramme regler, der skal administreres efter, og der er helt specifikke tykke redegørelser for, hvad vi må indregne og hvad vi ikke må indregne i prisen. Nu nævner du som derovre, at jamen, kunne man indregne værdien af et eller andet tab ude i Engen eller Skjern-Ådal, og det vil vi aldrig nogensinde få sådan noget godkendt. Det, der er vores formål som spildevandsselskab, det er at rense spildevand på den bedst miljømæssige måde, med hensyn til den bedste miljømæssige måde, på den bedste pris for forbrugerne. Og der er vi også, ligesom mange andre institutioner inden for stat og region, pålagt, at vi hver eneste år skal spare eller skal reducere nogle omkostninger. Så der er bare ikke midler til, at vi må tage hensyn både til det ene, det andet, og tredje og det fjerde. Så nævner Lennart, og det var selvfølgelig en dejlig tanke, hvis der kom en rig onkel med 200 millioner kroner og siger, jamen jeg skulle egentlig godt betale for, at nu flytter I det her renseanlæg. For det var da dejligt, eller det kunne være en skyld være byrådet, der traf den her beslutning om, at nu får I lige 200 millioner kroner til at flytte det her renseanlæg. Så vil Lene nok komme og sige, ja, umiddelbart så er det da en skøn tanke, men den går ikke, fordi forsyningssekretariatet, de vil med det samme sige, hvis I har en indtægt, for det er sådan, en hver krone i indtægt skal regnes med. Det vil sige, hvis vi får en gave af 200 millioner kroner fra en fond, eller fra en kommune, eller en helt tredje, en privatperson, så skal de modregnes i den indtægt, vi opkræver ude ved forbrugerne. Så hver en krone af de 200 millioner kroner vil blive modregnet. Så summa summarum det er, vi får 200 millioner ind i en gave, og vi bliver modregnet 200 millioner, som vi må opkræve ude ved forbrugerne. Ergo har vi fået 0 kroner. Sådan er systemet. Så kan man så sige, at det er et tåbeligt system, det er sådan. Men det er jo ikke op til os, hverken i administrationen eller kommunen som ejere, og ændre på. Det er jo staten, det er jo regeringen og Folketinget, og dermed ministeriet, der laver de vejledninger, som skal implementeres i forhold til den lovgivning, der er blevet vedtaget i Folketinget. Så der er ikke noget at gøre andet, så skal reglerne ændres helt fra statslig hånd af, hvis det skal være andre måder at håndtere det her på. Vi har en mål, det er, at vi skal kigge på økonomien. Basta. Det er det, vi skal have fokus på. Har du noget at sige, Lene? Du må gerne lige supplere. Altså, det lyder jo sådan lidt, hvad nu det for en røverhistorie, hva'? Et forsyningssekretariat. Og jeg har været revisor i en del år, før jeg kom til forsyningen, og tænkte, jeg har sgu arbejdet med de fleste regler, det kan ikke være så svært. Og der er bare nødt til at sige, det er det mest regelrigide område, der er. Længere er den ikke. Jeg kan kontakte forsyningssekretariatet og sige, ved du hvad, jeg har mødt sådan nogle flinke mennesker over i Tarm. Og jeg er jo selv sådan lidt halvlokal. Jeg kunne vildt godt tænke mig at flytte det der renseanlæg. Og de vil faktisk også gerne have taksten lidt løftet, så vi kunne flytte det. Alle synes, det er en god idé. Og så vil de sige til mig, jamen det synes vi ikke. For vi er underlagt en regel, der hedder, den løsning, der er økonomisk fordelagtig, men opfylder de miljømæssige krav, det er den, I skal følge. Og det er bare sådan. Så når jeg egentlig siger, jamen hvad med Tarm renseanlæg, vi gider ikke have den mere, vi vil egentlig hellere have et andet, så vil de sige, ja, men altså de der 55 millioner, du har bundet derover, du skal i hvert fald lige blive der de næste 45 år, hvor det er den afskrivningshorisont, der er valgt. Og der er 2 muligheder for, at man ikke, eller at man får lov til det. Det er, hvis man har, at der kommer en lufthavn eller en motorvej. Det er de eneste 2 ting, de har dispenseret for i Danmark. Og det er sådan, jeg kan gøre, hvad jeg vil, jeg kan hoppe og sprælle, men de vil gerne understrege det for at beskytte forbrugeren. Det er det, man kalder en forbrugerbeskyttelsesmekanisme. Og tro mig, efter den her krise, vi står i nu, hvor der er folk, der er rigtig glemt på økonomien, det er det, vi vil se, det bliver implementeret på
el, det bliver implementeret på varme, det bliver implementeret for at beskytte os som forbrugere, og så kan vi godt sidde her og blive enige om, at det er da voldsomt irriterende, for vi vil egentlig utrolig gerne bruge lidt flere penge, og måske betale lidt ekstra for at løfte et problem, vi har. Men der er reglen fuldstændig klar. Der er ikke dispensation til at gøre det.